Hej Selson, og velkommen til en ny video, hvor at vi er på Uber igen. Og ja, vi skal spille noget Skyblock. Og undskyld den der oppe. Nå ja. Hvad skal det her? Ved I hvad? Jeg er tilbage, når jeg har lavet en ny Skyblock verden. Og vi er tilbage. Jeg tror det er sådan her. No. Jeg er lidt snottet, så det er derfor, at jeg lyder sådan her. What? Jeg prøver at spille lidt PvP. Ja. Hvad gør jeg? Okay, det er mærkeligt. Nå, det er min gamle ven.
Jeg er tilbage lige om lidt. Jeg gjorde det. Jeg gjorde det. Yeah! Yeah! Sådan, jeg gjorde det. Okay. Vi skal finde ud af det her. Så det bliver godt. I hvert fald, så først, så skal vi have nakket noget træ. Og det gør vi lige. Jeg tror, det er min mor, der har nakket mig med forkølelse. Fordi hun har haft forkølelse i rigtig lang tid. Hun har i hvert fald ikke taget det med. Nej, det skal jeg lade være med. Der er større chance for, at det dropper, end hvis jeg slår det. Så. Kom nu, jeg vil gerne have en sapling. Kom så. Nå, det er ikke mig. Jeg er fuldstændig tilstoppet. Sådan der. Vi har 2 stykker is. Og noget lava. Vi skal have 2 stykker is der og der. Nå, det er dumt. Så skal vi have sådan her. Og så burde det tø. Sådan der, ja. Kom så. Kom så, kom så, kom så. Kom nu. Kom nu. Sådan der. Og det er sådan, man laver en cobblestone generator. Bum. Vil du så nu til? Øjeblik. Jeg gjorde det! Yeah! Okay. Nu skal vi have den der derovre. Vi skal lige have det her vand. Og så gør vi sådan der. Infinite water source. Hvis bare vi gør sådan der. Sådan her. Ja, jeg har lige lavet det her. Sorry, den lige stoppet. Godt. Så skal vi lige sådan der. Og crafting table.
Sådan der. Og jeg tager lige alle de her ting, så vi lige kan rykke den her, så den ikke brænder. Sådan der. Og det var taget på. Men jeg fik den. Sådan der. Så skal vi bare have alt sammen derind igen. Sådan der. Og sådan der. Godt, så laver vi lige en pickaxe. Kun en pickaxe, fordi at jeg gider ikke trætools og træsvær. Nøgen. Forresten, så kan I se, at der er lys, selvom det er aften. I kan godt gætte jer til, det er aften, ikke? Og det er fordi, at jeg har fået en ny lampe, som jeg lige har lavet. Og ja, den er der. Og så laver jeg lige en. Den er ligesom min anden nu. Der er hvid. Den her, den er bare guld. Så derfor er den meget sej. Damn. Ja. Godt, jeg er tilbage. Det var bare min søster, der kom ind. Ja, vi hakker lige lidt videre. Speed progress. Og så tror jeg, vi er færdige. Det er bare, det stod dernede. E.T. Oh my god. Så damn crafting skills. Seriøst. Jeg fik ikke noget for det. Hvad gør jeg så nu? Damn. Jamen så har jeg ikke noget træ. Det er så et problem. Et rigtig stort problem. Jeg har det i hvert fald fikset til næste episode. Og I må have en god dag eller aften, eller hvornår I nu ser den her video. Og vi ses. Hej hej.